har vi Easyloo. Og Easyloo, det er ligesom en plastikpose. Men det, der er det smarte ved den, det er, at vi behøver ikke at bruge vores bækkener mere. Så vi kan faktisk sætte dem her på og spænde en stol. Og det, der er i det, det er, at vi har fire kanter her, hvor der er en blå strimmel på. Og ved den blå strimmel, der er der tape. Noget kraftig tape. Og det sætter vi simpelthen bare på i siderne her. Så kan vi lige tage den modsatte side. Sådan der. Klister på. Og den sidste. Så er Easyloo sat fast. Inde i Easyloo, der har vi et absorberende stykke til urin, og det lægger vi jo selvfølgelig ned i. Og der kan jo komme plastik og handsker og toiletpapir og vaskeklude og alt sammen ned i. Hvis det er, at man eventuelt skal stikse urinen på patienten, så kan man jo bare tage det absorberende stykke af, så man kan have den friske urin ned i. Nu skal vi have Easyloo'en af bækkenet, og vi har jo det selvklæbende på fire sider af den. Vi starter simpelthen med at tage to af siderne, modsatte sider af hinanden. Og i det, der er klæb på, så kan vi jo lige så godt bruge det og klæbe dem sammen sådan her, lidt oven på hinanden. Det samme vil jeg gøre med de andre sider. Så den måde. Sådan. Og herinde, der har vi jo så al afføring og det hele. Så har vi to strimler her, som simpelthen bare lige er til at slå om og lukke. Og så er den faktisk til at smide ud i skyllerum eller WC-spand eller andet. Så ja, lige til affald.